og så får jeg næsten 10 fritimer med at gøre med. Så går det lige rundt. Det er sgu kærlighed. Islands. So as we discussed, 3 islands out of 5. We have 5 actually here. So we have Nalusuan, Litungan, and Sulpa Island. The first 2 are fish sanctuaries. So it's good for snorkeling and for your diving. Oh ja, du er da også med. I hvert fald 3 dage. Skal du selv køre motorsøen her på bord? Ja. Også internationalt kørekort med? Ja, jeg har internationalt med også. Der fik vi jo også en lille bøde i lufthavnen, og der måtte vi skulle bare skynde os, og vi havde en halv time. Vi måtte løbe ud af lufthavnen, hen og hæve penge, løbe ind igennem igen. Var det samme? Vi har overskredet en enkelt dag. Ja, det stemte vi, hvor vi... Og det, altså der vidste vi godt, at vi skulle have visum, men vi tænkte, at den ene dag... Men det var lige... Det var 4 til 4.500 peso der. Ja. Okay, ja, som I kan se, så endnu en gang så har jeg taget på island hopping. Vi er kommet ud til første sted. Med dejlige selskaber det hele. Den her gang der har jeg så taget min far med. Det skal nok blive hyggeligt. Vi står til at skulle en tur i vandet nu her lige og køle sig af, fordi det er sådan set pænt varmt i dag. Men det kan I jo så også følge med i. Nu har jeg ham med og store fænder, så vi skal nok kunne få dykket en del. Det skal nok blive godt. Island hopping, det bliver man aldrig træt af. Jeg bliver i vandfald. Skal jeg svømme en tur over til dem? Ja, det kunne du da lige komme med. Ja, nu skal du ikke tænke. Ja, det var det, du ved. Det er dejligt. It's gonna jump.
shrimp. Okay, vi er ankommet til ø nummer 2 ham, som I kan se deromme i baggrunden. Skal jeg gå? Jeg bliver sådan lidt i tvivl, om vi er kommet til Filippinerne, eller om det er Maldiverne, eller hvad det er. Men det ser eddermame godt ud. Total hvidt af sand. Lækker ø deromme bagved. Så vi må se, hvad der øen har at byde på, og hvad der vandet har at byde på. Det skal nok blive sjovt. Skal vi ned det, gutter? Så vil jeg have en op på lav vand, fordi der er farverne bedre. Skal vi se, om den kan kravle? Okay, jamen som I kunne se, uvejret er på vej indover, så det er besluttet, at vi skal hjem af nu. Det er nok også det bedste. Det er godt nok sort derude af. Det er ikke et bjerg, det er skyer. Også det sorte. Okay, vi er kommet tilbage på fastlandet igen nu. Som I kan se, stadigvæk med alt det der ude bagved. Det er så bare kommet lidt ind over os nu. Men jeg håber, I kan lide videoen. Det har været lidt en blanding af kamerabrug igennem dagen, da det har både været Steffen og det har været mig. Og hvis I kan lide videoen, så subscribe til channelen lige herunder. Meget gerne. Eller også så klik der. Lige der. Der skal I klikke. Lige der. Der. Hvis I klikker der. Ja, klik der. Klik der, så kan I i hvert fald tage mange flere rejser hernede. Specielt nu her, hvor der min far er. Så kommer vi ud og laver en masse. Ham der. Vi ligner hinanden. Men klik der, og så kommer vi ud og laver endnu mere. Ses i næste video. Næste uge, der tager vi ud og laver noget andet sjov. Så see you guys.